og nogle af de skriftkloge, de hørte, hvad Jesus sagde, og de ønskede at sætte en fælde ved hjælp af, hvad han sagde, og de sagde, hvis du forbyder de ofre af får og okser og fugle. Til hvilket formål det blev bygget af Salomon, denne Guds tempel, dette tempel er ved at blive restaureret 46 år siden, og Jesus svarede og sagde, der står skrevet hos profeterne. Mit hus skal være et bedhus for alle folk, for lovprisning så for taksigelse, men du vendte det til et blodbad og syndere og myrdede i en brutal måde til dyr i Guds tempel, og det er skrevet. Fra solopgang til solnedgang, mit navn vil være stor blandt folkene, og røgelse tilbydes i mit navn sammen med en ren tilbud. Men du har forvandlet Guds tempel et sted øde med deres blodofre og anvender den søde røgelse at ikke over lugten af blod. Jeg er kommet for at opfylde loven og ikke afskaffe den, du ved ikke. Hvad der er skrevet, lydighed er bedre end offer, og lyt til Guds vilje, det er bedre end fedt vedder. Jeg, Herren, er træt af dine brindoffre og tilbud, der gør, at mit navn er ubrugelige. Jeg accepterer ikke, fordi hans hænder er fulde af blod, og Jesus sagde, jeg ønsker at fejre denne påskemåltid med mine disciple, snart den time af lidelse. At etablere mindesmærke af mig offer for service og for indløsning af alle mænd, for se, det kommer det tidspunkt, hvor menneskesønnen skal overgives i hænderne på syndere og en af de 12. Spurgte han, jeg ved, herre, og han svarede, ind som jeg giver narresut, det ham, der vil forråde mig, og Judas Iskariot, han sagde, slå op i tabellen, der usyret brød, vin, blandet olie og urter. Men hvor er lammet, som Moses befalede, ja, Judas havde købt lammet, men Jesus havde forbudt ham dræbe lam, og John forudsagt af Helligånden, se Guds lam, den gode hyrde, som giver sit liv for sine få. Judas blev forskrækket ved disse ord, fordi han vidste, at han ville forråde ham. Men Judas igen spurgte, mester, ikke det skrevet i loven? At jøderne skal slagte et lam til fest af påsken inden portalerne. Jesus svarede, når jeg er løftet op på korset, det vil faktisk blive slagtet lam, men den disciple, som er ved at forråde mig. Bedre havde han aldrig blevet født. Judas Iskariot var gået til huset af Kajfas og sagde, Jesus fejrer påskemåltidet i byen med usyret brød i stedet for lam. Jeg havde købt lammet. Men Jesus forbød mig at dræbe lammet. Se den mand, som jeg købte det viden. Kajfas sønner rev sine klæder og sagde, sandelig, dette er ikke påskeferie i henhold til Moseloven. Han har begået en forbrydelse, fortjener døden, fordi det er en alvorlig overtrædelse af loven. Hvorfor har vi brug for flere vidner? Judas, før du kom her, to røvere gik ind i templet. Jesu efterfølgere, og de har stjålet lovens bog, og dette er resultatet af hans lærdom. Vi er nødt til at sige dette til de mennesker, der følger ham, fordi de frygter magtloven. Denne historie vil fortsætte.